Det er helt klart hjertet af metroen. Det er her, vi styrer alt togdrift. Så for at togene kommer frem til tiden og sådan noget. Selvom vi ikke kører med at køre på. Mit primære ansvar, det er togdriften. Altså sørge for, at togene kommer frem i en rimelig frekvens. Og sørge for, at teknikken, hvis den ikke lige gør, som vi har tænkt os, at den bliver enten repareret, eller at der kommer en styrt ud og får gjort et eller andet ved det. Eller vi får kørt tog hjem på CMC, som er vores midtencenter herude på Vestermark. Ja, kom Thorsten Skift. Kan du åbne dørene i 21? Øjeblik. Den hedder SCADA. SCADA står for System Control and Data Acquisition. Det betyder, at vi sidder og overvåger alle systemer. Lige fra strøm og brandalarm og sidder og sørger for, at togene bliver vedligeholdt og gjort rent og klar. Daglig tjek. Alle tog skal igennem et daglig tjek hver dag. Og fra syd mod 7W skift. Så klar, så tager du igen? Ja. Batterierne er slukket på alle tog nu. Okay. Så hvad det angår, så må du godt koble strøm ud. Yes, det gør jeg. Et øje rettet mod en alarmkø, vi har herovre. Så for hver gang, der sker et eller andet utilsigtet, så kommer der en alarm. Og den skal vi så reagere på en eller anden måde. Jeg kører lige 2-6 ind på 3SA. Den skal tilbage til Vestermar og stå reserve op på Vestermar. Så det er ikke noget, du skal gøre noget ved skift. Jamen, så jeg slukker her i 221, så hopper jeg over i det på, hvad var det, 14 eller hvad? Det var 11 på ETA fra 15. Den her knap, en stæsknap, det er den knap, der stopper alle tog på hele linjen. Hvis der skal et eller andet person falder ud på skinnerne, eller vi får en afspring, vi kan på den måde bare stoppe alle tog på én gang. Det er sådan en knap, man håber aldrig skal bruge. Okay. Fordi det er jo et tegn på, at der sker noget, der ikke er så heldigt. Okay. Vores faglige stolthed, den går meget ud på at sørge for, at kunderne får en behagelig tur i metroen. Får en behagelig oplevelse af metroen. Altså, jeg kan godt lide en arbejdsplads med mange udfordringer. Og de første halvanden år, der er der jo ikke nogen hemmelighed, at der har været en del problemer med metroen. Og jeg har set det som en stor udfordring for være med til at få løst mange af de her problemer. Frustrationen er jo, når det ikke rigtig går, som man godt kunne tænke sig, og tingene bare driller. Der er flere ting, der kommer i et væk. Så kan der godt blive noget frustrerende, når man ikke kan se en ende på alle problemerne. Men det optimale er jo, at jeg bare på en hel vagt sidder og bare kigger på skærmen, og jeg sådan set ikke laver noget. Men jeg har ikke været udsat for det endnu, så. Ja, 216. Kunne jeg få dig til at lave et kontrolopkald på en ECP til PCIS'ens skift? Det er vores PCIS-operatør. PCIS står for Passenger Service Information System. Altså dem, der informerer passagererne og sørger for, at alle informationer kommer ud. Hvis der sker noget ud over det sædvanlige. Så ellers så har vi Laura, både på stationerne og i togene, som informerer passagererne. Laura, det er vores automatiske dame. Styrke er, at det går så hurtigt. Folk bliver transporteret så hurtigt. Det bliver transporteret ned under jorden. Det tager 23 minutter at komme fra Vestermark til Vandløs for eksempel. Skal du køre det i bil ind igennem centrum, så tager det mindst dobbelt så lang tid. Så det er helt klart metroens styrke. Vi skal lige have kørt nogle tog i position, så vi har noget at gøre godt med, hvis der skulle ske et eller andet ude på Mainland. Vi står alle sammen om og prøver at få
for metroen til at køre optimalt. De der skurvogne der, det er det, vi kalder Little Italy. Det er der, vores italienske leverandør bor indtil videre. Den væsentligste egenskab, man skal have kontrol om, det er indlevelse, synes jeg. Altså indlevelse i kundernes behov. Kunden har et behov for at blive transporteret fra A til B. I og med, at jeg selv tidligere har været buschauffør, så kender jeg godt det der med at stå med kunden ansigt til ansigt. Og ved godt, hvor ubehagelig en kunde kan være, hvis det ikke, ting ikke lige går efter planen. Så jeg skal kunne reagere fra sekund til sekund, simpelthen. Så lige snart der kommer en alarm, så skal jeg være klar til at reagere. Og der har vi efterhånden så meget erfaring, så vi kan reagere hensigtsmæssigt i de langt de fleste situationer. Men der opstår stadig situationer, vi ikke har prøvet før. Så det er frustrerende at sidde her og se en ulykke under optræk. Det vil sige, vi kan jo sådan set ikke rigtig gøre noget. Vi kan kalde ud og sige, at sådan nogle ting må vi ikke gøre, men det forhindrer jo desværre ikke folk i at gøre nogle uhensigtsmæssige ting. Og det er heldigvis ikke altid, det går galt, men jeg kan jo se, at en gang imellem så går det galt, og så kan vi lige så godt være lidt på forkant med det og prøve at forhindre, at der skal flere ulykker end allerhøjst nødvendigt. Men, dør nummer 1, platform screen, dør nummer 1, den er blokeret. Kunne jeg lukke til lige at gøre noget ved den? Ja, jeg har en hel gruppe unge, der har forhindret dørene i at lukke her. Men jeg beder om noget assistance. Skal lige have noget assistance ud til Solbjerg? Metroens svaghed er, at man er sårbar i forbindelse med, at hvis der er et tog, der går i stykker, eller en dør, der bliver blokeret eller et eller andet. Der skal så utroligt lidt til, før at hele systemet holder stille.